til at starte med, så gik jeg bare sådan der. Og til sidst, kunne godt være, at min arm blev syret. Wow, det er stort. Ja, og så skal vi ud i ønskebørn. Det var meningen, vi skulle have været i... det var meningen, vi skulle have været ud og gå en lille tur. Men det droppede vi lige, fordi vi havde glemt, at vi havde lånt svigermors bil. Så vi skal ud i ønskebørn og se, om vi kan få repareret barnevognen. Bremsen på barnevognen er gået i stykker, så vi håber, vi kan køre derud. Og muligvis er det fikset, eller i hvert fald, de kan hjælpe os med, hvad vi skal gøre med det. Det er kun nødvendigt at tage stille med, siger mor. Det tror jeg også, det er. Har hun lige ringet til dig? Så det juletræ, og det fik jeg hentet ved, når sønne vi spejderne. Jeg ville rigtig gerne have filmet, da jeg skulle med juletræet hjem. Men det var simpelthen så bøvlet. Jeg måtte jo gå med juletræet og skulderen og alt muligt andet. Og når man havde Jonathan, så skal man selvfølgelig have det største juletræ. Det største er det bedste juletræ overhovedet, hvilket også er det tungeste. Så jeg har måttet kæmpe med at gå med det her juletræ, fordi hey, vi har ikke nogen bil, vi har ikke nogen trailer, vi har ikke noget som helst. Så jeg måtte bære det selv hjem. Vi har også fået et rigtig godt juletræ, så det er og nu håber jeg, det kan stå herinde. Og det kan det. Men vi tænker, at du bruger en eller anden musik eller noget. Ja. Kan du se juletræet? Ja. Jeg fatter ikke, hvorfor mor hun havde så travlt. Hun havde så travlt med, at vi skulle komme. Så hun ikke engang kører det nu. Kan du bare gå hjem? Ja. Så jeg startede med, så gik jeg bare sådan der. Og til sidst, kunne du godt være, at min arm blev syret. Wow, det er stort. Det kan lige være, at jeg klipper toppen lidt. Ja. Jeg tænkte lidt. Vi skal have et godt juletræ i år. Først tænkte jeg sådan lidt, ej, det er ikke så, vi er så meget plads, så har vi ikke sådan lidt, ej, vi skal have det største. Yeah. Så jeg har fundet det største og det tungeste, så jeg ved ikke, om jeg kan stå rigtig godt, fordi det er så bredt. Jeg har bare været mega optimistisk. Det er sådan en juletræ, man har i en villa, det der. Ja. Det skal nok blive sjovt. Jeg ved ikke, hvad vi gør, men... Nej. Tror du så ikke, vi kan sætte det foran vinduet, måske? Jo, vi kan ikke sætte det ind i hjørnet. Det er alt for stort. Tror du? Ja. Juletræ! 4. december. 2. december i advent. Eller 2. søndag i advent. Et juletræ! Ret svært at gøre med en hånd, det her. Et lille hjerte. Glædelig jul. Juletræ er oppe. Vi fik hentet juletræshud. Lidt lys. Heldigvis havde svigermor det her. Der var lidt bøvl med, hvor det lige var henne. Først skruede vi. Ja, vi troede, at vi havde allerede fået den hjem, så den stod bare nede i kælderen. Men det havde vi så ikke. Så vi måtte gå ud til svigermor, og så op på loftet og lede efter den. Og der var den. Så behøvede vi nemlig ikke at købe en ny. Så super lækkert. Jeg skal lige rengøres. Og så... skal det her bad boy et juletræ rejses op, og så skal vi til at pynte det. Yes, jeg glæder mig. Jonathan, han har fundet et nyt tilholdssted. Hallo! Jeg er en trænisse. En hjørnenisse. I skammekrogen. Ja. Yeah. Herhjemme, hvis man gør noget forkert, så går man ind i skammekrogen. Dyrk lige det rod, jeg har fået lavet her.
Jeg har smurt save bunden. Ja, jeg skårede mig. Kan lige se. Se det. Au, au. Ej, ikke så slemt. Men jeg har simpelthen måtte gøre en masse for, at juletræet passer. Rode, så jeg skal jo stus ud det hele herinde. Men se lige det her kæmpe dejligt flot juletræ. Det er det hele værd, selvom jeg måtte slæbe og slide med at få det herhjem og op. Og... men det skal nok blive en god jul med alt det her. Og så har vi lige knirketrollen her. Ja, vi kunne ikke helt tænde lur, vel? Jo, det kan vi godt. Så bruger man så godt i baby næsten. Jamen, det er så jorden. Jeg er ved at få støvsuget. Jeg er lige nået en del. Mangler lige køkkenet og... hvad hedder det? Stuen herinde. Camilla er lidt træt. Hun har siddet med Nora her de sidste stykke tid, mens hun var lidt pylder lige, så hun har fået faldt til ro. Og så går der ikke så lang tid igen, før vi får besøg fra nogle af mine venner og kammerater fra Randers. Det glæder vi at se, at det bliver hyggeligt, men I skal bare ikke være her alt for længe, fordi det er altså også lidt hårdt, og det tager også hårdt på kræfterne på Nora. Og så er jeg simpelthen stadig imponeret over det her juletræ her, og vi har fået stjerne på. Tada! Camilla har lavet bolledej. Jeg har lige været ved at ælte dem. Form den, okay. Ja, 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 form den. Og nu er det vist ved at betyde, at jeg lige får noget rent tøj på. Og lige får et lille bad. Det trænger til efter alt det bøvl med det juletræ. Men altså, det ser da fint ud indtil videre. Nu mangler vi bare lige alt julepynten. Altså sådan kugler og sådan ting. Det er ligesom det, der gør det lidt mere specielt. Lige nu er det sådan lidt... men det skal nok blive rigtig fint, når vi lige får pyntet det aller sidste. Men vi tager lige sådan en sus rundt og lige... nej, jeg går lige bad, hedder det. Vi tager lige en slapper ud ved M-hætten igen. Mor, hun er træt. Muligvis lidt sulten. Men mest af alt bare træt. Det var årets første julekugle på det store træ. Eller ikke årets første. Men bare det første julepynt derpå. Og vores gæster er forsvundet. Og vi lige har fundet mad. Og vi er faktisk færdige. Og så hænger vi til at slappe af og nyde det sidste søndag. Og så er det bare mandag i morgen. Hej, tyksak. Hej. Har du lige ligget på mors bryst og hygget dig? Ja, du har så. Og nu skal vi også snart til at sove.